description. Goddag og velkommen til Monko TV. Nu skal jeg lige have mine andre briller på her. Mine normale briller. Nu skal jeg lige stille kameraet lidt. Goddag. Og nu klokken 3:15. Og jeg ligger og ser Netflix. Det blev faktisk lige pludselig flot dag nu. Jeg har været ude med at skrue ned for varme, og jeg har min... jeg er ved at se en ny tv-serie. Og se, hvad vi ser her. Den hedder The OB. Yes, The OA. Den er faktisk... Jeg har set første afsnit rigtig, rigtig langt siden. Et år siden eller to. Nu har jeg faktisk... Den virker faktisk bedre, end jeg regner med. Men prøv at se nogle dejlige pomfritter her. Jeg kommer simpelthen tanke om, jeg har over 3 kilo pomfritter. Så skal vi ikke bare sætte nogle pomfritter over. Jeg har været ude der, jeg har købt dansk vand og sådan nogle ting. Men vi kan da lige tage... Først tror jeg, vi lige sætter ovnen på... På 200 grader her. Jeg ved ikke, hvor meget man kan se herfra. Man kan nok se noget, jeg plejer at bruge det her papir mange gange. Så jeg tror godt, man kan se noget, man kan dreje skærmen. Yes, man kan tydeligt se det, og mit glas også. Yes, vi kan lige sætte nogle pomfri over først. Jeg har simpelthen... jeg har 3 kilo pomfritter, så vi skal lige sætte... Posen, der er åben, og så åbner den bare lige. Yes, det må jeg lige huske at købe et par poser med. Så ja, det mindste har det. Nu prøver vi simpelthen lige at spænde vinkel her. Det bliver så min aftensmad også. Jeg tror, jeg lige spiser de 2 pærer i aften her så. Så bliver der ikke mere af det. Det koster ikke meget, lige sted til 12 kroner for sådan en kilo. Så det er jo stadig, stadig billigt. Yes. Det må være rigeligt det her. Så er der en god halvpose til en stor. En portion mere her. Yes, jeg vil bare lige sætte nogle pomfritter over, og så vil jeg lave en video, hvor jeg gør det. Jeg er nu ved at putte mine pomfritter ind i ovnen her, de skal i fryseren. Det er pose. Jeg vil have bare lyst til nogle pomfritter, nu vil jeg putte dem i ovnen her. Sådan. Og ja, det er Monko TV, det er mit kamera til dig. De skal have vildt, selv om 200 grader, de skal bare have helt vildt lang tid. 40 minutter eller sådan noget. Lige se, hvad det er, så en kold ovn. Ja, den er 15-20, så er det faktisk omkring 16. Om 40 minutter skal jeg lige kigge til dem. Se på nogle nye spændende kameravinkler, vi prøver der. Jeg vil tage mig et glas appelsin af. Yes. Jeg skal bare lige huske, der er så kæmpe glas. Det er sådan en halv liter sådan glas. Det er meget eller en, så... Men skål på det. Og giv have en god mandag også. Og en god ny uge. Jeg har remoulade også. Jeg fik købt sådan en tomatketchup til næste gang, jeg laver sådan nogle karryris. Skal jeg simpelthen have ketchup på, så
Jeg prøver på dage at lave det der grøntsagssuppe, jeg levede af næsten 2 år. Dengang jeg tabte mig 45 kilo. Der levede jeg grøntsagssuppe. Sådan en ordentlig portion. Men den her har faktisk spist 2 og sådan her om aftenen. Ja, jeg tror lige, vi skal have åbnet varmemager æg. Det har været et par timer. Vi skal lige åbne her. Lidt ovnen tændt her. Lad os gå ind i stuen igen her. Og lukke døren. Men jeg har været op vågnet helt vildt tidligt. Klokken 5. Og jeg har været ude at gå og alt muligt mærkeligt. Og NATO. Jeg faldt vist også søvn med til at sove i en ny tv-serie. Nu er jeg skiftet hen til den her, The OA. Jeg vil se videre med den her, The OA. Den virker faktisk god, og kan I have en god dag også. Jeg kan lave en lille video, når pomfritterne er færdige. Og skål for det. Nej, der er ved at ske nogle gode ting nu. At jeg har faktisk de der lidt ekstra penge, det er ikke bare lidt, det er jo rigtig meget, 1550 kroner, det er altså ikke lidt penge. Det har jeg altså ekstra her fra 1. marts, men det er klart, jeg havde et kviklån 2200, og jeg kan selvfølgelig ikke mærke det, nu har jeg et kviklån på 1200 igen. Det kan jeg selvfølgelig ikke mærke, men jeg må prøve at klare mig, hvad det jeg har nu, indtil min YouTube-penge kommer om 14 dage, så mit kviklån ikke bliver meget højere end de der 1200 kroner. Så fra 1. maj skulle det i hvert fald lysne så mere. Ja, det ser jo til den tid, at der er lang tid til det. Yes, giv en god dag og kort.